velkommen. Godmorgen her. I dag skal vi se 11 af havets mystiske væsener. Ja. Skal I ikke bare se den? Lad os bare hoppe ind. Havet er fyldt med mystiske og farlige væsener. Faktisk er kun 5% af havet udforsket. Det vil sige, at 95% af alt hav i verden ikke er blevet udforsket. Så i dag har jeg 11 mystiske væsener, som lever i havet. Kolosblæksprutten er den største kendte blæksprutte i hele verden. Man ser den ikke særlig tit, fordi den lever på meget store dybder. Den lever på en dybde på større end 1 kilometer. Den præcise størrelse er ikke kendt. Men den er forventet til at være 12-14 meter lang og veje 750 kilo. Man har regnet det ud fra, at den ikke er fuldvoksen af slagsen. Og det her, det er bare den største, vi selv har fundet. Det kunne godt være, at der findes en større en. Her ser vi en lille video med en fisker, som fangede en på et tidspunkt. En video? Jeg kan ikke lide blæksprutter. That's easy. Nu står man. Jeg kan ikke lide den. Jeg kan ikke høre en skid. Mimikblæksprutten. Den her blæksprutte er lidt anderledes i forhold til alle andre blæksprutter. Den hedder mimik, fordi den kan efterligne andre dyr, både på hvordan den ser ud, og den måde blæksprutten bevæger sig på. Den kan på et splitsekund skifte farve, og den kan ændre fuldstændig adfærd, så den kan ligne andre dyr og skræmme truslerne væk. Den bliver kun omkring 60 cm lang, og den blev fundet tilbage i 1998 i Indonesien. Den kan godt jagte og spise andre små fisk, men det den spiser mest af det er krabstyr, og her kan den bruge sine arme til at finde de her krabstyr i små revner og huller i havbunden. Her kan vi se, hvordan den ser ud, når den bruger sin mimik. Jeg har lige skruet mine tinges helt op nu, så jeg kan nok ikke høre mig så godt. Jeg kommer efter dig, lille krabbe. Det er ligesom slangen. Den har kun 6 ben. Jeg kalder ham for 6 ben. Zombieorme. De her orme er relativt små. De bliver 3-8 cm, og de er helt røde med sådan nogle små hårlignende ting. De lever på bunden af de dybeste have, hvor der heller ikke er noget lys, så man kommer ikke til at se dem under normale omstændigheder. Men grunden til, at de hedder zombie, det er fordi, de lever af at spise knogler. De lever rent faktisk inde i knoglerne, men det er så på døde dyr. Oftest så lever de i store hvalknogler, så når de dør, falder de store knogler ned på bunden af havet, og her sætter de sig så og lever inde i knoglerne. De har ikke nogen mund, men de bruger en slags bakterier til at nedbryde knoglerne, og på den måde kan de få næring til dem selv. Dybvandsvandmand. I det dybe hav, hvor der ikke er noget lys, der findes selvfølgelig også vandmænd, og der er en masse forskellige slags. Men en meget sjov en af slagsen er ribbegoblen. Navnet er meget tæt på den farlige gobbel, men det er ikke det samme. Ribbegoblen her har 8 striber af lys ned ad kroppen. De skaber det her lys ved kemisk reaktion, som fremkommer, når de svømmer. De sidder ikke ligesom for eksempel brandmand. Deres arme har i stedet for en klistrende effekt, så de kan fange forskellige små plankton, og så spise det igennem deres mund. Så de kan ikke spise nogle store ting, og de er heller ikke farlige. Plankton er rigtig, rigtig småt. Det er godt, de kan ikke spise mennesker. Okay, jeg tror, jeg holder munden nu. Hvad fanden? Det ligner sådan nogle legetøj-tinges. Havtasker. I har sikkert set dem i film før, som for eksempel Find Nemo. En meget stor skræmmende fisk, som har en slags lygte foran hovedet. Lygten bruger den til at lokke andre fisk til, så den kan spise dem. Så det er i princippet en fisk, som fisker efter andre fisk. Det ses også på det engelske navn anglerfish, hvor angler betyder lystfisker. Så det er en lystfisker. Det ligner lidt piratfisk. Når man tænker på en havtaske, tænker man selvfølgelig på den store med lygten. Men vidste du, at det faktisk kun er kvinden, som ser sådan her ud? Mændene er meget, meget små, og det eneste de gør, det er at lede efter en hund, en af de store, og så bare sætter tænderne i hende og holder fast resten af livet, indtil at han bliver en del af hende, og de begynder at dele organer og alt muligt. Så når man ser de her havtasker, er det kun kvinder. De har også en meget speciel slags krop, som kan strække rigtig meget, og de kan derfor spise ting, som er op til dobbelt så store som dem selv. De bliver
omkring 20 cm til 1 meter lange, men dem som er 1 meter lange er meget sjældne, og det bliver normalt kun under 30 cm. Neoclinus blancardi. Det er meget små fisk og en meget speciel fisk. De har en kæmpe mund, når de strækker den ud. De bliver kun op til 30 cm, og de findes ikke kun i det dybe hav. De findes på helt normale dybder. Dog findes de normalt kun i Stillehavet, som man ser meget her i Danmark. De kan godt lide at gemme sig i små huler og sprækker i sten, så de kan ligge der og gemme sig, indtil der kommer et bytte forbi, så de kommer ud og spiser med deres store mund. Her ser vi deres store mund, hvordan den ser ud. Samtidig er de så nudel, men nogle gange er det bare nej tak. Det slår sig. Han må have den største mund. Han slår ham, eller? Batynomus. De ligner en kæmpe stor vandbænkebider, og det er faktisk også på en måde, men de hører ikke under slægten insekter. De er faktisk kraftdyr. De lever på bunden fra 200 meter til 2 kilometers dybde. Det vil sige, at der ikke er noget lys tilbage dernede. Og de lever af at spise kød fra døde dyr, og som for eksempel fisk, som falder ovenfra, som de så kan spise. De kan ikke rigtig selv fange noget mad, så de spiser bare de døde dyr. De kan overleve rigtig, rigtig længe uden at spise noget som helst. Der var for eksempel et forsøg fra Japan, hvor den gik i 5 år uden at få en eneste bid mad, og den overlevede stadig. Det var først efter de 5 år, at den døde. Men når de så finder noget at spise, så går de virkelig til den. Her ser en video, hvor de går fuldstændig op og lægger sig fuldstændig over.